Kuma er en virksomhed, der har igennem årene specialiseret sig i at producere og sælge støbte håndvaske til køkken og bad. Vi har udviklet os fra at være en lille håndværksvirksomhed med et par medarbejdere til i dag og over 110 medarbejdere. I 1999 etablerede vi produktionen i Rumænien, hvor vi i dag beskæftiger 75 af vores medarbejdere. Og i Gadbjerg har vi specialiseret os i produktion, men primært salg, markedsføring og logistik, og leverer de fleste af vores varer til det skandinaviske marked. Vores produktion fungerer på den måde, at vi har en form, der bliver kørt ind på vores linje. Den form bliver så påført et materiale eller en overflade i henhold til kundens ønske. Så ryger den ind på vores støbelinje, hvor den så bliver fyldt i vores støbemaskine. Efter støbningen, så skal den så ligge i formen og hærde i ca. 2,5-3 timer. Når de er klar til det i produktionen, så ryger den ind og bliver grovslivet. Så ryger den ind i finish- og polerafdelingen, hvor vi har en masse dygtige medarbejdere, der står og polerer og sliber. Der er en del håndarbejde i den form for produktion her, og det er meget væsentligt, at det er rigtig dygtige og erfarne folk, som står og polerer og sliber for at få den kvalitet, vi gerne vil have. Efter vasken er færdig inde i finish-afdelingen, og de har foretaget den første kvalitetskontrol derinde, så ryger den ud til vores pakkeri, hvor vi har endnu en kvalitetskontrol, som tjekker for, at de mål, som vasken skal have i henhold til kundens specifikationer, farve, vasketype, tykkelse, alle de ting kvalitetskontrollerer han så en ekstra gang. Når vasken så er godkendt, bliver den pakket i en kasse, labelet i henhold til kundens specifikationer og sendt enten til Danmark eller ud til vores kunder. En meget vigtig ting for vores kunder er, at logistikken fungerer i dagligdagen. Og vores kunder de bliver større og større og stiller større og større krav til logistik og leveringstid og leveringssikkerhed, og at vi kan håndtere deres systemer. Der har vi udviklet nogle rigtig gode systemer, og vi er klar til at honorere kundens krav i forhold til EDI og tegneprogrammer og hvad der ellers måtte være. En af grunden til, at Kuma har haft den succes, vi har haft igennem tiden, er, at vi altid har lagt meget stor vægt på, at vores produkter har en høj kvalitet. Vi laver nogle ret eksklusive varer, så derfor er kvaliteten meget, meget vigtig for os, at den er helt i orden. Det har vi blandt andet sikret ved at blive ISO 9001 certificeret i 2005, CE-mærket i 2009, og i øvrigt altid har lagt stor vægt på kvalitetskontrol og optimere vores kvalitet i vores produktion. Vores vision fremadrettet er, at vi vil vækste, vi vil udvikle os, gerne sammen med vores store kunder. Vi vil også udvikle os på nye markeder. Det vil vi gøre gennem innovation og produktudvikling, da vi mener, at det er vejen frem til vækst. Vi skal ikke ud i priskonkurrence med kineserne. Vi skal udvikle nogle super gode produkter af en høj kvalitet, som kunderne godt kan lide. Vi vil gerne ind og samarbejde med kunden på et tidligt tidspunkt, så at vi kan i samarbejde med dem finde den rigtige løsning på deres behov. Og i og med, at vi har været på markedet i så mange år og har den erfaring, vi har, så mener vi, at vi har rigtig meget at byde ind med der. Kuma er en stabil og velkonsolideret virksomhed. Ud af de 110 medarbejdere, vi beskæftiger i dag, er der faktisk mere end 50, der har over 10 års anciennitet. Det er vores kunders garanti for, at vi også er her om 25 år, hvilket er væsentligt i en turbulent branche, der har været inde i en meget hård krise. Vi vil være en troværdig samarbejdspartner. Vi gør rigtig meget ud af, at vi holder det, vi lover, og vi gør det til tiden i en høj kvalitet. Vi arbejder hver dag på at være den bedste inden for vores branche og være en rigtig god samarbejdspartner for vores kunder.